Can you boys just push ramp? Yeah. Perfect. Yeah. Throwing a grenade. Throwing a flashbang. Round. Orange. Yeah. Ingen mere. Okay. Setting the bomb. Was it not B? Hvem end der smed den der flashback også? Ja. Er en fucking klovn. Oh my god! Ja, jeg tror ikke på. Well, hello? The defuse. One single. Carnage! Kig ud i det der. Bro har lige taget en linje. Så mener du? Ja. They're gonna play them either way. Grenade. Throwing flashbang. I'm laying down some smoke flashbang. Where is hot? Hello, sorry to go. We were supposed to come. Heaven. Jeg troede, han pushede igennem. Late. Ikke ind foran, please. Ja, ind foran. Se, det ser fint. Throwing fire. Eller jeg tror bare, den er blevet på. Gosh. Jeg tror jeg også, han virker mega dårlig på rampen. Ja, altså sidste gang var Vi vinder den her runde. Er det... det. Vi vinder den her runde. Det er løgn. Very good. Må jeg ikke få en flash der? En af So guys, hell, can we go down maybe? Jeg er en silo. No one's left. One silo, two guys. Hell, two guys hell. No one there. I'm planted. Two ramp. One coming secret late. Det her spil. Hvordan kan de få lov at stå så længe i nogle vilde positioner, og jeg piker, så står der 2 mand og skyder mig? Jeg ved ikke, jeg synes det var ret wild, at ham der, han fucking bare clear mig sådan der. Altid godt. Jeg kan ramme det. Mand last. Nej, en mere. Nej, det er der ved der gud ikke. I'm throwing a grenade. I think you should run. Det siger ham ikke. Nej, du lader ham overleve. Og dør selv. De er så gode, dem her. Holy. Men husk, Andreas, en runde er en runde. En runde. Det er rigtigt. Du ved ikke, om den runde, det kunne være den runde, som der gjorde, at vi tabte gamen, vel? Det er lige det. Jeg var glad for, at jeg fik en runde. Jamen, jeg skal kraftedeme ikke have pakken, når jeg står Jo. foran der til at pusse rampen. Jamen, Du tog ikke godt en gang mere, kunne jeg godt se på dig. Jeg kommer ikke. Jeg prøver gassen udvendigt. Throwing flashbang. Det er jeg sgu også sagt, hvis jeg var der. en fra. Ej, men jeg er Please, lad være med at tilte mig. Hvor? Det var det wild skud, du ramte der. Holy. Max secured servers. Phase 3 på 232 matches. 20k. Damn. Holy shit, du spiller meget. Face it. For at være Phase 3. Det kan godt være, at du har noget. Det er i hvert fald wild. At være 20k og Phase 3 på 232 matches. Agro, eller hvad? Ja. Men altså, to be honest, jeg spiller så dårligt, så jeg ved det ikke. Smoking. Flashbang.
Så han viste den, ikke? Ja, af. Ja, vi har bare ikke pack. Nej, det var nok ikke. Den er bare blevet smidt herude. Ja, skal jo ligesom ikke have den med, når jeg pusher rampen, vel? Nej. Jeg fucking hoppede ned som en eller anden... Ongoing deployment. Jamen, jeg skal simpelthen bare undslå. Holy. Guard shield. Grenade. Det er løgn. Every time, sir. Ah, okay. Det er løgn. One guy garage and one guy main. Volley. In here. One guy ramp. One guy A side, very low. He was big red boxes before. Hvor fuck sigter du efter? Bro. Det er det cross-up placement. Grenade out. Nu var det simpelthen sådan, at de cross-up bliver større, når man har util i hånden. Er vi sikre på, at Sergio ikke snyder? 20 kort, 50 aim, 11 clutch, jeg ved det ikke. Det er sådan... Insanely tight angle. Han virker bare så dårlig. Hvad? Og får så mange kills. What? Og de vælger at gå efter den. Den går ind. Ja, det gør de jo nok så. Okay, han dør. Ja, jamen de Jeg snyder. forklarer, han Der er dør. no way, de ikke snyder. Der er jo ikke nogen, der tager A-side sådan her. Ellers så er det en Guardian Angel, altså. Lurk smokes, de kan ligge. Det kan godt være, at de bare har en fucking Guardian Angel. Right. That was not the play. Jeg synes du alligevel ikke, Daniel. Og tage en smoke frem, åben for A, kig ned, kaste en smoke ned. Nummer 2 mand, i stedet for ikke at tage damage, så vælger han bare at hoppe ned og brække sin ben. Det var alligevel ikke the play. Nå, de ligger ikke molly på dør, så jeg vil lige prøve at pushe den. Fire in the hole. Catch a fucking flash. Bang. Må ikke push? Hvad vandt? Timing. De her to ikke. De er fucking på eventyr Hvor hver fanden er de runde. herinde? De er på eventyr hver runde. Jo, ja. Ja, De har deres egen små eventyr. de spiller det er der ligesom der, hvor, det er ligesom der, hvor vi går hen. Der skal de i hvert fald ikke hen. Jeg er på går vej de til den modsatte vej. dig, julemand. Lige ud efter næse. Bare så du ved det. Kære Andreas. Varme hoved på. Ja, muted. Så har de Så advantage gør de det time gunner. Og de er så dårlige. Det er helt vildt. Men der var 2 så hurtigt main, det overrasker mig godt nok også. Jeg skulle sige, hvad laver du? Hvad laver han? Bro, there's no one on site. He was door. It's a part of the cycle. Er vi sikre på, at de snyder der? Og så skyder efter noget, der ikke eksisterer. Det er lige præcis derfor, at vi nok tænker, at Duden han måske godt kan have noget. Giv mig lige... Can I have a bomb? Duden han får. Can you give me bomb, Sergio? Please? Duden Roll får bomb. lidt for vilde Kan jeg kills. få en flash af en af? Eller en smoke, undskyld, smoke. Smoke der. Ja. Let's go. Tag ramp, så render jeg bag. Og planter. Fire in the hole. Oh my god. Flash. Kan du ikke I'm lighting it Ja, up. I'm planting the bomb. Nej. En rampen. Altid godt, når de er lige på eventyr. Ja. Den ene er på vej A, og den anden er på vej secret. Inside. Den ene er Bro, pik du for fanden. Okay.
Not on it. No. Vi vinder den. På hvad? Ja, det her det er fucking sindssygt. Terrorists win. Jeg kunne ikke komme væk fra den der. Jeg var Vi vinder den på, at vores 2 mates er på et fucking eventyr. Altså, jeg var eventyrlysten. Jamen, fuck det her. Holy eventyr, mand. Nå, den her gang så burde mit spam virke, for nu gør jeg præcis det samme igen. Han stod allerede helt op på boksen. Ja. Let's go. Og jeg havde fullrunnet med knife frem. Smoking. Ja, det kommer du også først til. Grenade. Throwing flashbang. Kom lige 2 pladser der. Flashbang. Det må man sgu nok se. Kevin Gutten, han er tagget i hovedet. Kevin Gutten er dækket i hovedet. Fuck it. We ball. Hvis de kan gå på eventyr, kan jeg sætte mig også. Eller ikke. Fordi det eventyr bliver for vildt. Kommer ned af... En af helden. Nej, ned af fucking vent. Alright. Pikker bare lige frem, eller hvad? Single. Let's burn it to the ground. Fuck, er det for en smuk? Godt, men uden En af tid. dem Bro, han har ikke tid. Nej. Jeg dør. Sindssygt. 99 i 6 har jeg ramt af en. Han har 1 HP. Jeg ramte en 89 i 1. Det er ham, jeg fightede med i venten. Throwing smoke. Okay. Throwing smoke. Long. On the butt. I'm throwing a flashbang. Ja, jeg snakker igen. To ramte mig igen. I'm laying down some smoke. Throwing grenade. Skal vi en pack måske? Det gør det bare. Get bomb, maybe? Not one. Det var den ene af dem, der ramte den. Der var 2. En kommer nok Kevin lige om det. I'm planted. Bomb has been planted. Nice, Lukas! Godt spiller. Du er god på, du læste der. Ja. Ja, men jeg synes første kapitel, det var nederen, så jeg skippede lige lidt videre. Lægger en AFK på i... Nå, det gør der ikke længere. For me? For det me? Tænker jeg. Ja, det kan jeg tænke. Du skulle da også kaste derhen. Eller Lukas, du har 4K sidste runde. Jeg ved ikke, hvad du skal gøre med dem. Throwing a grenade. Throwing fire. Smoke. Jeg baiter for dig, Særk. En main. En main har jeg ikke gået nu. Pas på her. Ja. Throwing a flashbang. Ja, bro. What the fuck? Kan man ikke skyde igennem det der? Kevin, by the way. Let's go, let's go, let's go, let's go. Deres eventyr er fucking ekstrem. Yellow, yellow, let's go, let's go, let's go. De er så vildt eventyr, de er på. Det er helt vildt. Vi er to de alt for gode venner. De er på jordens eventyr, mand. Der er fucking ikke nogen, der kan stoppe dem fra deres eventyr.
der blev ikke engang cirka dark. De eventyr. 22 Han 6. går forbi dark og tjekker ikke dark. Holy. 22 6 med Molly, det er også ekstremt. 6 ticks for 22. Den. I play Adam. These boys have got Jeg mener, jeg rammer. Jeg ved. Vi kommer. Okay. Oh my god. Okay, er I begge to døde, eller hvad? Nej. Han står og fighter 3 mand. Jeg kan ikke finde noget af hende. Nå, Okay, ja, men så jeg var oppe på Trophy. Nå. Der blev bare ikke callet mere. Ej, ja, jeg var en ret intens fight, det vil jeg godt indrømme. Ja, men jeg kom ind på joint-fighten, så jeg havde 3 mand. Det her. Jamen, det her, det er så fucking cool. Ramper swarm. Ved han Okay, jeg ramte en af dem 31, en af dem 30, en af dem 14. Let's go. Interessante fucking games, vi spiller. Ja, fucked. Det bliver ikke til noget. Så kan jeg gå, hvad mener du? Jeg synes. Der er ingenting her. Der er ingenting her. Outside, outside. Det er ude i Ja. Ja, de løber bare folk. Ja, okay. Kan vi sige, at de løbede fucking secret, eller hvad? Jeg har lige sagt, der er masser af noget secret af Dingle. Jeg begge lige komme, please. Det kom ikke fint igennem. Lige før du bare skal... Ja. Nej, hvad er jeg bag? Hvordan kan jeg være mere bag dildoen end det der? Ja, Jeg ved det ikke, men CS. husk CS2, Ja. ikke? Og det har sådan en dejlig ting, der hedder... Er du bag en væg, så er du ikke bag en væg. Nej. Det er simpelthen så dejligt. Jeg tror du vidste det, men... Jamen, jeg glemmer det nogle gange. Det kan smutte, det skidt. Okay, please, jeg skal ikke fucking blokere sig ham med Søgio nu. Fuck dig, Søgio. Nu vælger han så bare at gå rampe. Okay, jeg fik ikke mit... grenade out. Her er våben, Lukas. Vi har pack. Two more outside, will not T-roof. En mere tæt. Du er så solo her. Flashbang. Ja, de free fire. Okay. Damn. Okay, cool, du er så... Oh my. Jamen, de er de eventyrløsner. De er så eventyrløsner, tror jeg. Jamen altså, de vinder på deres eventyr. Er du sindssygt, de går på eventyr og vinder? Der stod bare 2 mand og holdt på bagfra. Holy. Andre, vi bliver bare baitet som intet andet. Det må man sgu nok sige. Men de har eventyr. Ham der dude, han vender sig bare hurtigt fucking om. Sergius og Anabolukas gode eventyr. Please, ikke stop fucking op, gul. Incendiary. Grenade out. Hello, you smoke? Why do you decide what I need to do? Throwing flashbang. Hey, så... Sander? Okay, døren er clear. Guck bare. Hvad? Hvor? 10. Hvor? Ja, main. AV main. It's an AVP main. So you, if you want to take it. Sorry. It's okay. Sorry. Can you drop?
Sergio, give drop please. Awoopa, okay. Big guns. Okay. Okay, fair nok. Thank you so much. Det var ikke lige det, jeg... Var ikke det, du Går havde du spurgt derfra, om, så det går du jeg. fik? Så går jeg hen. Incendiary out. Grenade out. Flashbang. Okay. Ja, okay. Hvordan han ikke er død, det ved jeg fucking ikke. Fuck sake. Det ved jeg heller ikke. Lige udenfor, okay. Der er en ude ved Red. Okay. Pusher Secret. Det var da nok, så jeg tror, de er nede secret. Jamen det er de også. De pusher Secret. De er nede. De er inde B-side lige om lidt. Med mindre vores 2 mates, som er på eventyr hver eneste fucking runde. Så. Andre. Oh my god, Sergio, brug din fucking molo. Du kunne stoppe ham der i at plante. The fuck? Fuck det der movement, og han får lov at dræbe mig på det. Det er vanvittigt, han bare kan trykke AD uden at vide, hvad han gør, og så dræbe mig. Fuld bælte. Jeg skulle bare begynde at løbe og skyde. Og blue. Skal jeg bare gøre det hele der, eller hvad? Med AV? Okay. Ham der James, ikke også? Jeg rammer ham med en AV. Men den går selvfølgelig igennem, og den går selvfølgelig lige igennem et wallbang. Men det er omkring hovedet. Og jeg rammer ham kun for 57. Fuck sker der for det? Jeg ved det ikke. Jeg prøver at gå udenfor med den her. De er godt nok optaget heavy. Throwing flashbang. Det er bare ikke lige den rundt, hvor jeg går outside. Står bare i en lobby, tænker jeg. Det tror jeg. Der har ikke været noget som helst. Men der går nok push, som de plejer. Outside one. Ja. Jeg afventer bare pushet. Silo. Side one red. In a trophy. Oh no, that's outside. No, other way, Sergio. 2 guys outside. Kære derinde. Vi har rampe åbent og en B-side. Venner. Running B. Single. Last guy. One of them is single. Throwing flashbang. Can we push? Thank you. Hold kæft, jeg holdt ham længe dernede. Defuse maybe? Jeg nåede det! Hvad? Jeg nåede helt op main og ud og tage AV'en, de havde ude i lobby. Eller Så kan du i lobby droppe. vent og så. Throwing fire. Fire in the hole. Yard. En del yard. En del yard. Grenade Jeg troede, out. du peakede yard, da du havde AV. Hvis ikke du vil gå main og tage den. Nej. De cheater. De smider en smoke, går ind i smoke og skyder mig. Flere mod secret. Throwing flashbang. Luk venner. De mod af. Ja. Okay. Sergio, you need to go here. Ja, der var han. Oh. Deploying flashbang. Fast, my guy. Fast, my guy. Go away. Can you give info, please? Hello? Terrorists win. What? What on? Snakker manden om? Der blev Flashbang. one Nice. more. Very low.
It's a B-side, by the way. I love me. B. Kom igen. Jeg troede, jeg skulle nå deny den. Har vi... For der er en af vores mates, der har en USB. Og det er godt med USB. What the fuck? Det tror jeg er ret lav. Hvor lav? Hvor lav er Okay. Okay, han er ikke ret lav. Maybe go? No time? Okay, just run. No time. Okay, du skyder efter. Nice. You have loads of time. Terrorists win. Jeg spørger en mere der. Der, men altså, sådan er det. Jeg troede, jeg kunne have fået spray transfer. Han skal lige have en linje med. Kan du take another line out? Hans floor mailes. Jeg lige hælder lige noget henblik, altså. Gul er FK. Throwing flashbang. Lobby clear. On Salah. Meget ud. Del ude i Ja, yard. alle er ude, bro. Hopper ned for siloen. Okay. Ja, det er flot, Adro. Okay. Ja, selvfølgelig. De havde en sådan T-spawn. Okay. I think it's A, my guy. Bomb has been planted. Terrorists win. Okay. Det kan være, at jeg bare skal... ja, det ved jeg ikke. Så kan jo godt secret være rundt, så det skal jeg jo ikke engang. Han går ikke secret hver runde. Ej, jeg har Gik lidt om... secret, fordi jeg gik secret. Ja. Okay, jeg har set ham ret mange gange secret. Eller i hvert fald nede omkring B. Jeg ved ikke, om han tror, B er en position, han skal holde, men... han er tit dernede, så meget vil jeg sige. Ja, jeg ligger bare en smoke lobby, og så gør jeg noget andet. Kan I se, hvad jeg mener? Så gør jeg her igen. Laying down smoke. Deploying flashbang. Men der er jo heller ikke noget Meget udenfor udenfor. igen. Jeg er jo ikke en eneste udenfor spiller. Jeg tror, at de er ikke ude. Det er fake, tror jeg. Det er ikke nogen silo. Okay, de er udenfor. Der er i hvert fald en red og en tæt main. Og en af de tekst rigtig meget ude for en A entrance. Nej, En sorry. nede til. Man, det er jo... En af dem var sidst set mod T-entrance. Tagged med en Max 7. Secret. Mod secret. En A. Den er... jeg giver op. Det var ham, der var tagged i hovedet med en fucking Max 7. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Alt i livet selv. Du tjekker jo ikke engang site. Hvad laver du? Yellow, can you buy AVP? Can I have AVP for outside so I can hold? Thank you. So give mig med. Står du? Sure. Jeg får lidt til outside egentlig. CS2 er fucking awesome. Good. Er det ikke dejligt? Ja, det er fantastisk. Ramp. Okay. Han lige var ramt af insta. No. Okay, fuck det der. Throwing flashbang. De har B. Grenade out. De vil have det i hvert fald.
lige. En dark og en op af ramp. Jeg bliver altså ved med at holde her. Jeg tror godt, de kunne finde på ånd af. En var dark. Ej, de kører mod B. De kører stadigvæk mod B. En One op top, one af... top, one top. Op af railing. En ovenover dig der, den. Se ham der. Han er nede. En mod dobbelt også. Tag 2 gange. Yellow! Big, for fuck's sake! Last one flow, big time. Playtime med There's only one 34. Ja, jeg kan ikke, altså, jeg kan ikke... Han er ramt 88. Ja. Der er ikke noget i verden, der gjorde, at jeg kunne vinde det her. Jeg har lyst